Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Mit navn er Anna Larsen, og i dag der skal vi lave en lidt efterspurgt video. Vi skal nemlig lave en dag i stallen, hvor I kommer med mig hen til Gedalum Gård. Ser Mandy lidt tæt på, og ser mig ride. Så ja. Vi kommer til at lave nogle forskellige ting. Jeg har lige været ude at løbe i kulde og sol, så det er derfor, jeg er rigtig rød, og jeg sidder i løbetøj. Ja. Jeg er lidt for køl. Ja, ikke corona. Rolig. Så er det bare lige videoen, det kommer til at handle om. Men selvfølgelig skal vi først lige have noget ridetøj på. Jeg har fået ridetøj på. Jeg har stadig haft den her på, men jeg skal ligesom have sådan en trøje på. Men jeg kan bare lige vise det, jeg har på. Jeg har sådan nogle her ridebukser på, med sådan nogle små dutter. Kan I nok ikke se, med sådan nogle små dutter her, som er så okay, godt fast. De er fra Hors, og så er det sådan ligesom sådan lomme, og det med lynlås og knap. Og så har jeg nogle blå, grå og sorte strømper på fra Hors igen. Og den her, den er fra min moster af, jeg ved ikke. Og så har jeg ligesom sådan en top her på, der er grå fra Calvin Klein. Jeg har to fra Calvin Klein. To. En er grå og pink. Men nu skal vi egentlig bare lige gøre det klar til nogle godbidder til hende. Hun skal have nogle, vi har købt nogle gulerødder. Og en pose gulerødder, en pose rugbrød, og ja, så har hun resten deroppe på rideskolen. Ja, så det skal vi bare lige gøre nu. Så skal vi bare lige have samlet noget rugbrød i denne her, og så er der sådan et her æble, som vi skal have, og vi tager bare lige sådan nogle stikker her med. Sådan der, så har hun bare lige fået sådan en lukke. Og hun har nogle gulerødder der udenfor et sted. Ja. Men vi ses, når jeg er i bilen. Så skal vi bare lige have sko på, og min sko er fra Hors. Så ja, vi ses i bilen. Så er vi ved vores flotte Audi-bil. Så ja. Altså kommer til at være en del med på det nye album her. Så er vi her. Og det skal være her. Jeg tror ikke, jeg kan filme, så jo, det kan godt være, jeg kan gøre det her. Jeg skal bare lige have min hjelm på. Er nogen, der har rejst? Siden der er blevet plads eller hvad? Ja, Carla. Ja, er hun den eneste? Vi kan se, sådan har jeg trækket Mandy ud. Så nu står vi bare her for en gulerød, ikke om Mandy? Og den er mega lækker. Ikke? Og hun er bare verdens bedste pony. Men den er så sød, ikke? Nå, vi ser, at man skal sætte hende op og strile. Jeg ved godt, på mit profilbillede, der kan man ikke se hende. Der kan man kun sådan se lidt af hendes hoved. Men sådan her ser hun ud, ikke? Og så
er hun egentlig bare sådan lidt med nogle agtige brune pletter, og så er hun lidt grå-agtig hernede af benene. Og så har hun lidt brune hår. Og så hendes hage, den er lidt hvid og grå og hvid. Og lidt sort også, og så hendes mane, den er lidt mørk, og så lidt grå, og så lidt hvid. Og hun er mega flot. Ikke? Ja. Og så har du hår. Og så har du en grå mule med lidt hudfarve der. Du bliver nuttet, ikke? Og så har du et hvidt hår. Og brune øjne. Og så har hun en grå hvid med en pandeluk. Og så har hun sin bling-bling. Grime på. Men hun er meget nervøs, ikke? Ja. Så det er bare lige sådan, hun ser ud, og hun er mega nød, ikke? Ja. Så er bare lige i gang med at strille hende her. Jeg har ganske ude hår og rent hendes mand og bedst hendes hår. Så nu er jeg i gang med at rige hendes flotte krop, ikke, Mandy? Og min far, han er lige blevet færdig med mure derovre i hendes boks. Så ja, vi ses bare, når jeg skal sove hende op. Vi ses bare derhjemme. Ja, vi får at vide, hvad det her har med at angå senere. Vi ses, når jeg er hjemme. Hej, så er jeg kommet hjem. Ja, jeg faldt af udenfor. Og så løb Mandy afsted. Men Jon, der ejer rideskolen sammen med hans kone, stopper så bare lige Mandy. Så hun går ind i stallen, og så får jeg fat på Mandy ind i stallen med min far. Og så går vi så over i den store ridehal, som vi kalder det, og så rider jeg lidt der. Men så da jeg kommer over til ridehallen, så ser jeg, at Mandy hun har slået hul, eller har fået et lille sår på sit bagben. Og der kommer nok til at være et billede et eller andet sted. Så det er jo rigtig slemt. Men jeg har lige sådan en drink her med nogle isterninger og hjemmelavet, som I, så kan I lige gå ned og følge mig på Instagram. Her så kommer der nemlig spørgsmål og alt muligt op, som I kan være med til at vælge et svar på. Jeg kommer til at stå i slutningen af videoen, men så skal I også lige huske at subscribe, fordi jeg kommer til at ske rigtig meget på den her kanal. Men jeg vil bare sige tak for nu. Nu skal jeg nemlig ud på picnic-tur med min familie. Så hej hej, vi ses. Mit navn er Anne Larsen. Hej hej.